mig lige der, hvor jeg ikke kan lade være at spørge, hvad årsagen er. Hvad kan det handle om? Tør du sige det til mig? Jeg er klar til dine ord, men dine øjne siger nej. At dele noget, hvad kan der ske ved det? Hjertet bliver til at nå, hvad sker der ved det? At dele noget, hvad sker der? Hvad sker der? Et hjerte, hjertet, et hjerte, hjertet vil forstå, vil forstå. Måske du også ved, hvor svært det kan være at bære på lidt af